Hvad så har jeg skrevet bogen, som jo i sit sigte er altså teoretisk, sådan tænker jeg, men i hvert fald, så blev jeg virkelig meget, meget overrasket over at se, at der overhovedet var en reaktion i Danmark på det. Det er skrevet på engelsk, og jeg er vant til udelukkende at skrive på engelsk for et internationalt publikum fagfælder. Og derfor kom det helt bag på mig, at der var nogen, der kunne finde på at læse til noget her i Danmark. Det vil sige, at lave radiointerviews med mig. Og det var ikke så set overraskende, men det var også meget overraskende, at det, jeg hele tiden blev spurgt om, som første spørgsmål næsten, det var, om jeg gik ind for incest. Så derfor vil jeg starte med at sige, at det gør jeg altså ikke. Jeg forestiller mig ikke, at det er noget, der skal, nødvendigvis skal vende tilbage. Det er ikke noget, vi ønsker skal vende tilbage. Det handler i virkeligheden ikke om det. Men det er klart, at når man konstaterer, at der rundt omkring i verden, under forskellige betingelser til forskellige tider, har eksisteret samfund, som har fungeret aldeles fortræffeligt med at bryde en hel række af de fundamentale regler, ja, hvis vi kalder fundamentale regler, så bliver man måske lidt mere relativistisk indstillet, hvad den slags ting angår. Lad mig først indlede med at sige, at problemet med hvad incest, hvordan man skal forholde sig til incest, er ikke så gammelt som selve problemet, så dog i hvert fald så gammelt, som man overhovedet har reflekteret over tingene, og i hvert fald skrevet dem ned. I den antikke litteratur, som jeg også beskæftiger mig en del med, her er der en enorm mængde referencer og diskussioner til incest. Og det typiske er, at de mere reflekterende værker, de diskuterer netop, er det her kultur, eller er det natur? Og der deler de sig, deles vandene. Men det, man sætter altså problemet på spidsen på den måde, om det er et kulturelt fænomen, eller det er et naturligt fænomen. Der er for eksempel en herre, der skriver en bog om dyr, han hedder Elian, tre ben om dyr, og han mener, at det sådan set hører hjemme i kulturens verden. Dyrene, de praktiserer ikke incest. Så det er et menneskeskabt fænomen, det er kun mennesker, det er rundt dårlige mennesker, og hans hovedeksempel bliver der selvfølgelig perserne. Så er der en anden herre, der hedder Dio Chrysostomus, fra det omkring over Kristi fødsel, kan man sige, i det første århundrede. Han har en anden synspunkt. Han hører til den filosofiske retning, man kalder kynikerne, og han har en diskussion af Ødipus, og i den diskussion lader han sin hovedperson sige, at Ødipus simpelthen var uvidende om sig selv, og så var han hørt dog. Det første, fordi han tog sin tilflugt til orakler for at kende noget om skæbnen. Altså han brugte ikke bare sig selv og sine egne erfaringer. Og det andet, fordi han, da han endelig opdagede, at han havde begået incest, at han så ikke enten legaliseret incest i tiden, hvor han kom fra, eller simpelthen holdt det skjult. Men begge dele kunne han have gjort, og det, der han ikke gjorde, det var simpelthen, han havde gjort. Det, der er det karakteristiske for Chrysostomus, det er så, at han mener det modsatte af idealet. Han siger nemlig også i sin tekst, at dyrene har ikke sådan nogle reservationer. Altså, I kan godt sige, at det ikke er baseret på nogen højere grad end pari. Den ene mener, at dyr ikke praktiserer incest, den anden gør det. Men det kan da være det værd ved. De har altså to forskellige synspunkter på den sag, og dem genfinder man i mange oldtidens øvrige forfattere. Og så er der endelig en tredje linje, som jeg selv synes er nok så interessant, som repræsenteres af en græsk filosof, skeptiker, der hedder Sextus Empiricus, som levede omkring år 200 efter Kristi fødsel. Og han har ikke nogen problemer med, at han skal slå forskellige etniske folkeslag over i hovedet, for eksempel perserne, som de andre gør. Han der diskuterer derimod, hvad kultur er for noget, og kulturelle fænomener som sådan. Og han stiller sig spørgsmål i en af sine bøger om, hvad det vil sige at leve. Og han forsøger at besvare det spørgsmål ved at undersøge social praksis. Og det gør han ved at diskutere sådan noget som dress codes, tattoo, og det er også incest. Og hans synspunkt det er, at disse ting er relative. Det, der er skamfuldt og forkert i en kulturkreds, er tilladt i en anden. Og som man siger, hvis vi ikke vidste for eksempel om egypterne, at de giftede sig med deres søstre, hvad der jo ikke rigtigt skal komme tilbage til, så ville vi ikke vide noget som helst om dem, og så tager det for givet, der eksisterer et universelt forbud. Men det gør der altså ikke, fordi nu er forholdene sådan og sådan. Så meget om sådan historikken i første omgang. Dernæst, så vil jeg gerne lige sige lidt om, hvad incest egentlig er for noget. Fordi det er mange ting. Og når jeg nu snakker om det her, så er det forstået på den måde, at det, som en kultur betegner som incest, og incest er et ord, som ikke bruges i alle kulturer, man har et tilsvarende ord, det kan være, hvad det vil. Altså det, som klassificeres som incest i en given kultur, kan være meget, meget forskelligartigt.
Og det hører til denne Françoise Héritiers, en af hendes fortjenester, bare er negativt, at hun har i sine værker omkring dette emne her, forsøger at inddrage de forskellige aspekter af incestfænomenet. Det er jo sådan, at når man sidder og laver en teori, og det er jo sådan noget, som antropologerne elsker at gøre, så vil man gerne formulere den på en sådan måde, at det kan forklare så mange tilfælde som overhovedet muligt. Og det betyder, at hun altså har afsøgt området for at se, hvad pokker er egentlig, der kaldes incest. Og det er selvfølgelig først og fremmest det, noget, som det vi tænker os selv, det vi selv bruger beredet om, nemlig seksuelle relationer i op- og nedstigende linje, altså mellem forældre og børn, eller mellem søskende. Men så er der jo også noget, som er mindre pagtet, det er jo, altså det kan også gå og springe generationer over mellem bedsteforældre og børnebørn, for eksempel. Eller så er den homoseksuelle side af sagen, der kan være f.eks. være onkel og nevø, men det kan også være på tværs altså, nevø, tante osv. Den slags ting er ikke så, for første er det ikke så sjældent, som man skulle tro. For det andet har det været kriminaliseret indtil langt ind i det 20. århundrede, i 1917, det tror jeg ikke, skulle være bekendt, først i 1917, at man i England ophæver et absolut forbud mod, at en tante gifter sig med sin nevø. Så er der en række samfund, hvor man mener, at forhold mellem fætter og kusiner, det kan være incest, også her kan man skelne mellem fætter og kusiner på farens side, eller fætter og kusiner på morens side, og man kan endelig skelne igen mellem, hvad man lige gør på dansk, mellem forskellige grader af fætter- og kusine-relationer. Det kender godt first cousin, sådan second cousin, ligesom. Og ja, der er samfund, som vi jo konfronteres med næsten dagligt, der har man det stik modsatte holdning, at der er fætter- og kusine-ægteskaber, de mest accepteret, det man opfordrer folk til at praktisere. Det gælder i store dele af den arabiske verden. Alt det er formodentlig ikke totalt ukendt. Men så er der en række andre relationer, som også er traditionelt har været klassificeret som incest i en lang række samfund, og ikke mindst naturligvis også i den vestlige verden. Og det er dem, hvor der er tale om klassifikatoriske slægtskabsforhold. Altså f.eks. mellem forældre og stedbørn, og så kan I se fulde spektrum ud. Altså alt, der ikke er reelle slægtninge i den ordets normale, sådan banale forstand, men derimod kommer ind som klassifikatoriske slægtninger. Dertil omfattes denne kæmpe kategori af svogere, svigerinder og selvfølgelig stedmødre. Men altså svogere, svigerinder, det er det klassiske eksempel både i Bibelen og i den, det man kalder kanonisk ret, altså den kirkens ret, der regulerer alle disse forhold indtil for ganske nylig i den vestlige verden. Det er klassifikatoriske slægtninger. Så er der endelig også andre former for slægtskab. Jeg er selv vokset op som katolik, og jeg kan huske, når jeg sad i kirken som barn, og præsten lyste til ægteskab, så sagde han til menigheden, det er så nogen skulle være kendskab til, at der eksisterer forskellige former for slægtskab. Herunder åndelig slægtskab, der kan forhindre dette ægteskab, og så bør de bringe det til præstens kundskab. Og jeg kan huske, at tænke, hvad man må sige i kirken. For sig selv er et åndelig slægtskab. Men det åndelige slægtskab er for eksempel mellem gudforældre og gudbørn. Det har også en, som er ganske nylig været totalt forbudt i store dele af verden, og klassificeret som incest. Så er der endelig et, eller ikke endelig, nu slutter jeg med at arbejde med et specielt tilfælde. Så er der et tilfælde, som er udbredt i store dele af verden, og det er det, man kalder mælkeslægtskab. Og andre år, hvis to børn har ligget ved samme bryst, ja, det er strengt forbudt i store dele af verden. Hele den muslimske verden, for den arabiske verden den dag i dag. Det er fuldstændig ødelæggende for ægteskabsmuligheder. Hvis man har ligget på samme bryst, altså har samme arme eller andre årsager har ligget på samme bryst, så er man så ægteskab og seksuelt sammenkøb mellem disse to parter, det er forbudt. Det er regnet som incest. Og der er beretninger i den etnografiske litteratur om f.eks. i Hindukush-området, det er altså i Afghanistan, hvor man har haft, hvis man har haft mistanke om, at en mand og en kvinde har begået utroskab, men altså ikke kan bevise det. Men alle har en fornemmelse, at der er sgu et eller andet, der foregår her. Så får vi stensikker på, at det i hvert fald ikke kommer til at gå længere, det man nu mener at have kendskab til. Så tvinger man kvinden til at adoptere manden som sin mælkebarn. Det vil sige, at i fuld offentlighed lægger han sine læber til hendes bryst, og dermed er der opstået et mælkeslægtskab med dem. Og så betyder det, at hvis de fortsætter denne praksis, så er det ikke længere incest. Jeg slår også, at det hænger utroskab. Så er det incest. Så er det virkelig alvor. Og det betyder, at straffen i givet fald for at bryde det der, vil være meget, meget værre. Nå, nok om det, for at afgrænse feltet, det jeg kommer ud